Så er vi forhåbentlig tilbage. Igen. Det passer da fint nok. Det Det var da fint nok. Det var ikke engang meningen, du skulle sige det der, men det passer fint nok. Men ja... Jeg tænker... hvor er du så henne nu? Jeg har ingen idé om, hvor du egentlig er henne. Jeg Nå, magt. du er dernede. Jeg kan se dig. Udenom bjerget eller sådan noget. Nej. Men du skal ikke til at grave i stedet her, jo. Har du ikke hørt, at vi ikke begynder at lave om på tingene? Jo, så jeg tror, jeg må tage den her vej udenom. Men det var jord dernede. Se. Hey, jeg fandt grotten! Ja, du vikker, der er indgang over det hele, men det er ikke der, du skal ind. Der er lys. Ja, jeg har været der, men lad os se, portalen er her et eller andet sted. Læg lige dernede, den er. Nej, den står lige der. Jeg begynder at kigge af det dernede. Nej, den er lige her. Men ja, så cutter vi til, vi har fået alle de ting, vi skal have, så vi ses. Woohoo! Okay, så er vi tilbage, og som man kan se, der er et eller andet galt der. Baby, fortæl os lige, hvor du er henne. Jeg står lige ved siden af dig. Jeg står... Hvor meget spår du cirka 4 klodser under portalen? Jeg står foran portalen nu. Jeg står lige der. Kan du så se noget, der graver nu? Hey, du må ikke grave her. Det får vist dig det. Kan du ikke bare bruge sværet til at bare lave en lille rev? Ja, nu ser det sjovt ud. Du står dernede! Kom nu, så er det perfekt. Men jeg fik nogle pester, nogle glowstone, og hvad fik du? Lad mig se, nogle håndtag, nogle redstone, nogle repeater. Okay, hvor er vi egentlig henne i verdenen? næsten 3000 i minus. Ja, hey, stop! Det er rigtigt. Wow. Ja, der skal vi ikke ned. På et tidspunkt skal vi vel. Ja, men som sagt, det er ikke lige nu. Lige nu skal vi for det første lige... Ja, ikke kig på den indre mand! Så er det værd! Hvor gik du hen? Nå, derovre. Ja, jeg gik udenom det dybe hul, altså. Ender med at komme tilbage til det igen, men okay. Okay, ja, det bliver jo bare ved. Ja, ikke det vi skulle. Nå, man, tilbage op igen. Næsten. Ja, nu skal jeg lige finde rundt her. Lige ud. Hvad er det for hul der? Jeg havde... Der var det! Okay, det var nogenlunde okay. Lad os se. Jeg tror bare, vi kan bare... Det er et hul. Et rum. Hvad stort skal rummet være? Ja, vi kan starte med at lave det, ikke? Så. I hvilken højde? Hey! Du må ikke grave kulden, bakke! Nå ja, ups. Jeg var i gang med at grave ind, og ikke lave rummet udenfor. Du må ikke grave kulden. Hvor skal jeg grave? Grav til siden nu til højre. Lige et par klodser ind her. Stop. Det var godt stoppet. Og så ses vi bare om lidt, når vi har fået det lavet. Okay, så er vi tilbage og fik lavet den her... Smartest maskine her. Ja, smartest maskine. Nå. Ah! The fuck! Du hoppede ned i bunden. Du står ned. Hvad laver du dernede? Kom op derfra. Du kan ikke komme op derfra. Op derfra. Det fuck skete der, det er ikke. Så dukke. Lalal. Jeg kan da sagtens komme op. Der fuck hoppede du lige derned. Hvordan kom du lige derned? Nul! Men jeg kan bare gå igennem! Nu skal du ikke hoppe! Nu skal du ikke hoppe! Se noget, hvis du hopper. Ja, farvel. Hvorfor lige... Lol, gik du lige ind i pestensene? Hop! Hvorfor er lige nøjagtigt den derovre mærkelig? Men jeg... Skal vi se dernede, hvad der er? Ups. Vis det lige på video. At... fail. Jeg smadrede den ned og sagde, hey! Hey! Ej, det virkede. Okay, hop ned i det hullet. Og så lad mig tage håndtaget. Hey, jeg kan se portalen.
Har vi noget interessant? Det kan jeg også! Ja, som om. Jeg kan se dig. Lige foran den, jo. Se, der har vi været. Hvor har vi noget interessant? En creeper lige ned under mig, og et skelet. Det kommer på vej op. Men så meningen er, at vi skal have alt, hvad vi, alle grotte, vi ser til at lyse. Det kommer til at tage noget tid, men... Au. Du må ikke hive os, før vi er oppe. Du var op med det. Ja, den er faldet ned igen. Det var det håndtaget sådan der, så... Oh. Hvad på med det der pisser, det der huller der? Ja, de er bare... Nej, de er næsten værre end det der. Ah! Man kan selvfølgelig ikke hoppe i det her rum. Hop for at komme op. Men ja, det er en del grotter, hva'? Yep. Men vi kunne det første sted, vi kunne tage, ikke? Jo. Tager du det? Hvor er det? Det er den zombie dernede. Altså, jamen, skal du ikke guide mig igennem det, sagde du? Ja, men den her, det er jo ikke nødvendigt. Det er bare lige her. Bare lige her? Ja, det er bare lige hernede. Lad os se. Der. Nå ja. Attack! Hvor er du henne? Derovre er det. Au. Det er noget. Det vi graver efter ting, altså her. Det er lys. Vi graver heller ikke efter lys, altså. Ja, eller du mener, vi kan komme op herfra? Når jeg mener, at jeg kan komme op, så er det fordi, jeg laver en gang op. Ah, jeg kan ikke grave den øverste. Lige op i loftet. Du kan ikke se noget. Ja. Jeg kan altid gå i vejen. Men ja, se, det var da den første. Ja, så er der pænt lys, det er det nu. Hvor skal jeg så gå henad? Det er et godt spørgsmål. Vi kan vel tage den derovre nu. Lad os se, hvor er det henne? Dalen, tag lige de der ting. Følg med. Jeg tager lige de der ting, som jeg lige smidt til dig herinde. Som jeg ikke rigtig har noget brug til. Ja, pas nu på, du kaster ned i dit pistol. Kom nu med her. Nu skal jeg se, om jeg overhovedet kan huske det. Er det ikke bare hernede et eller andet sted? Ja, det er her. Graver du derop? Hvis jeg ikke havde lagt lige nu. Det var fordi det larmede. Jeg synes, jeg havde slået det fra. Jeg kan ikke komme derop. Det kan du nu. Hvis jeg er gravmanden. Og så op med at lægge mig. Jeg går tilbage til rummet. Du bliver der. Ja, denne vej skal jeg så ikke gå. Ja, så. Det er, hvor du er. Okay. Fermin. Er du klar til at blive guidet? Det er en flyvende blomst. Kom tilbage til portalen, så starter vi der. Nu skal jeg se. Lad os se en gang. Nu skal jeg så finde et sted at stille mig her. Nu står jeg ved portalen. Ja, det kan jeg se. Så går vi tilbage til det vandsøjle. Ja. Hopper ned af det. Jeg vil ikke kunne se alt, fordi snart der er en grot, så kan jeg ikke se bag den. Så nu kan jeg ikke se dig, andet end dit navn. Så sætter du lys, hvis du har det. Hvilken vej skal jeg gå? Der er noget lava der. Ikke den vej. For jeg kan ikke se dig. Ikke den vej. Jeg kan ikke se dig, Benjamin. Vent om. Det kan være... Vend nu bare om. Ned ad vandet? Ja, eller forbi vandet. Kom, kom forbi det. Sæt noget mere lys. Fortsæt. Det ser ud til at være et hul. Med... Hey, skelet for øje på dig. Ja, farvel, skelet. Jeg er hoppet langt ned. Men ja, så står du der. Bare tilbage. Tilbage til faklen. Tilbage til faklen. Og så må det være det for den her gang. Okay.